Jeg er rigtig meget drevet af gammeldags indignation. Jeg synes ikke, at det er til at holde ud og gå og se på, at der er alt for mange mennesker, der er sat uden for det her samfund og det fællesskab, vi har. Jeg hedder Sanne Rubinke, og jeg er folketingskandidat for SF i Østjylland, opstillet i Aarhus Sydkredsen. Man har de seneste 10 år, synes jeg, jo hetset rundt efter de syge og de ledige, i stedet for at gøre noget ved de forhold, der gør, at man bliver ledig eller syg. Som jo virkelig betyder, at vi skal skabe arbejdspladser. Og så skal vi have en sund og stærk økonomi i den offentlige sektor, så vi også har råd til at behandle folk ordentligt, hvis de bliver ledige eller syge. Nye partnerskaber mellem det offentlige og det private erhvervsliv, det er det, der kan skabe vækst i Danmark og kan sikre, at vi både har nogle ordentlige velfærdsløsninger, og at vi har virksomheder, der tjener penge. Vi skal i højere grad have gang i nogle teknologiske løsninger på sundhed og pleje osv. Og samtidig har vi også som samfund nogle udfordringer på klima- og miljøområdet. Og lige præcis de her områder, jeg nævner, der har vi mange danske virksomheder, der faktisk er rigtig dygtige. De skal have mulighed for at vækste, og de skal have mulighed for at udvikle sig. Og de skal have mulighed for at have det her hjemmemarked, der er så vigtigt for, at de også kan få en god eksport. Det, der startede det, som er blevet kaldt det danske vindmølleeventyr, er jo, at man var lidt foran i Danmark på det tidspunkt med opstilling af vindmøller, så virksomhederne havde en mulighed for at udvikle deres teknologi, så de kunne gå ud og afsætte på andre markeder også. Man kan lave fuldstændig det samme på drikkevandsområdet for eksempel, hvor vi også har brug for at få udviklet nye løsninger til måling af kvaliteten i drikkevandet og til at begrænse tabet af drikkevand fra vandværkerne. Og man kan sige, at hvis vi bliver rigtig dygtige til det i Danmark, så giver vi altså også de her virksomheder en mulighed for at gå ud på eksportmarkederne, hvor der i høj grad er efterspørgsel på det her, fordi drikkevand er en udfordring over langt det meste af kloden. Hvis vi får sat turbo på den her vækst i de private erhverv og får skabt arbejdspladser der, så gavner det jo samfundet på en lang række områder. Det vi sparer selvfølgelig udgifter til dagpenge og så videre, og vi kan gavne vores klima og miljø, men vi får jo også flere skattekroner ind, både i kraft af de arbejdspladser, der bliver skabt, men også i kraft af virksomheder, der tjener penge til Danmark. Så det gavner fællesskabet. Det kræver jo, at der er rigtig mange, der vil være så venlige at stemme på SF og rigtig gerne på mig ved det kommende folketingsvalg, så vi kan få et stærkt SF i en ny regering med Helle Thorning-Schmidt ved roret.